Tag 3 drenge. Få dem til at holde en kæmpe julefrokost for hinanden. I sidder bare og disser mig, eller hvad? Og få dem derefter til at rate hinanden under hele arrangementet. Og så siger han, at det er sådan, det startede med 1, og så op i 8. Det er jo ikke engang matematik. Velkommen til juleaften. Hey! Jo tak, jo tak. Eller kom og spise med. Eller hvad? Ja. Jamen tak, fordi vi måtte komme. Ja, det sætter stor pris på det, og jeg glæder mig til at smage, hvad end du har fundet på. Ja, det er selvfølgelig godt. stor fan af alt det mad, du aldrig nogensinde har lavet. Det er jeg glad for at høre. Her er der nogle velkomstdrinks. Tak det her, det er julerom og cola. Vi får lige en velkomstdrink. Det er rom og cola. Jeg ved ikke, om det er, han har set det, men jeg elsker den drink, så jeg tror, han har tænkt på mig. Alt for meget. Men der er nogle snacks her. Ved jeg godt. Hvorfor er der også batterier her? Hvad synes I om, jeg dekorerede det her? Jeg synes faktisk lidt, du har snydt lidt. I det vi kommer ind, så ser jeg selvfølgelig, at der er godt pyntet op her. Han har selvfølgelig snydt en lille smule. Så dekorationen er jo selvfølgelig afsindig god. Som i munifik, perfekt, helt lortet. Det er jo selvfølgelig lidt unfair, fordi han har ikke selv gjort det. Vi er jo tydeligvis i min lejlighed. Min mors lejlighed. Min lejlighed. Den var tydeligvis meget mindre pyntet end mig til, vi var. Det er rigtigt. Men jeg tænker faktisk, at I drikker lige den der, og så kommer jeg lige om lidt, fordi jeg skal lige lave noget smukt med. Den her, den har jeg simpelthen jaget med et jagtgevær, og så har jeg pakket den ind. Den her smukke and. Hvad kan han her? Kæft noget dårlig underholdning alligevel. Prøv at vi bare skal sidde her med vores velkomstdrinks og sidde og kigge i. Både. Og hinanden, vi bare godt mad, når han går direkte til sex, eller? Tak for I så med. Jeg tænker, at vi skal have en forret, før vi får underholdning. Fordi forretten, den er konge. Okay. Okay. Jamen skål på det, Kim. Skål for det. Prøv at tjekke den her forret. Den er syg, dreng. Fuck, mand. Hvis der er nogen, der kan, så er det mig. Hey, jeg har forretten til jer, drenge. Fucking taber, mand. Nej. Ved du det? Seriøst? Okay, jeg får dem her i ansigtet. Det gør han. Og så kom forretten så. Rosiner. Altså, vi hellere æde duen. Altså, hvad fuck er det for noget pis? Jeg ved ikke, hvad fanden hvorfor sidder de indgriber mig? Hvad er det der? Ja, yes. Okay, Kims hvide kugle, ikke også? Det var endda bedre end det her crap. Vi har fucking fået rosiner til forret. Rosiner? Hvem fanden spiser rosiner, mand, til forretten? Fy for helvede. Der er ikke nogen, der kan lide rosiner, men jeg kan heller ikke lide dem. Men jeg kommer med noget kongesauce, som jeg faktisk selv har lavet. Hvad er det? Det kan han ikke servere. Det tænker jeg også. Der går der. Prøv at sådan at bytte det her om. Wow, flere point! Jeg bliver nødt til lige at gå ud og tage fat i verden. Du kan sgu da ikke servere sådan noget her, mand. Fuck dog af med dig. Er det her forretten? Ja. Du ved godt, at Kims hvide kugler var bedre. Hvad snakker du om? De er økologiske. Gå ud af mit køkken. Hvad mener du, det er de økologiske, som om det er et grundlag? Så er de meget bedre. Fuck er det kan. Fuck, man. Altså, jeg skal godt mærke, at jeg skal have meget rom, hvis jeg skal igennem det her. Det tror jeg også er ristet. Jeg har hørt noget disappointment her fra min forret, så jeg kommer med en bedre forret. Du kan ikke give os vores snacks som forret også. Jamen, Jeg spurgte om det her, det var vores forret, og du sagde nej, det er snacks, og nu kommer du med snacks. Det er ikke en forret, din mongol. Det der, det er forret. Det er snacks. Der er 2 forskellige. Vores forretten. Hvad er det her? Ubehøvlet. Hvor lang tid tror du, der går, før der kommer mad? Der er en eller anden mongol, der har sat ovnen forkert, så den er slet ikke varm. Kim, din fucking taber. Fuck af med dig. De får ikke noget andet i dag. Jeg tror faktisk, at de ikke har fortjent min sovs. Nu kommer der underholdning, og jeg har brugt salt og tårer og blod og sådan noget, hvad fanden det er, man siger. Det har jeg brugt på at lave det her underholdning. Og når jeg har drukket det der, så er der meget mere at drikke, så det smager lidt bedre, det her med. Nå, men, Okay, Kim. men jeg kommer med... Kan jeg få en refill? Det kan du sagtens. Selvfølgelig, min ven. Så han kommer tilbage, så drikker du, så når han går igen. Jeg hørte godt det der. Så kommer den special. Den her, den er jo faktisk, den her, den var faktisk fra 1200-tallet. Du siger bare stop. Ja. Du siger bare stop. Du siger stop. Så kan vi mærke, hvor god forretten er? Jeg ved ikke, hvad han snakker om. Det er godt, du kan have din plads. Ja, tak. Der er faktisk mere, hvor det kommer fra. Prøv at se farven på din, ikke?
Jeg mener sådan at være gennemsigtig. Ja, lige præcis. Den ser bedre ud. Men hvad for en smager bedst? Det er rigtigt. Jeg har faktisk et game her, som er underholdningen. Det er 3 spørgsmål, og den, der svarer på flest af spørgsmålene, vinder en præmie. Og I skal faktisk tage et shot, hvis I ikke vil svare på spørgsmålet. Ja, og jeg, Så det er svar eller drik? Lige præcis. Underholdning var jo svar eller drik. En serie, vi allerede har lavet på de 3. Det var selvfølgelig en genial idé, men det var så også mig, der kom på den til at starte med. Så det er faktisk kopieret. Det kan jeg love for. Men det er mine egne spørgsmål, og jeg har 3 af dem. Hvad vil I helst? Smide en gammel dame ned ad trapperne for 3. sal? eller have sex med en mindre 4 år? Så 4 år, så. så Altså gammel dame ned på trapperne? ja. Og dig? Nej, vi bliver nødt til at tage en sikkerhed her. Vi tager også den gamle dame. Hun er alligevel gammel. Ja. Altså hun har ikke noget at leve for. Nej, hun har nok levet sit liv. Ja. Ja, okay. Der er ingen grund til, at jeg har sammen med hendes barn. Nej. Ja, okay. Nu skal jeg lige se, om jeg kan læse det. Hvad vil I helst? Have sex med en med Down-syndrom? Eller have sex med en i en kørestol? Begge 2 mænd. Hvordan er du stiller spørgsmål op, Lukas? Pest eller kolera? Nej, det er også mænd. Okay, men der er blevet ikke sagt, hvem der gjorde hvad mod hvem. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Jeg tror... Du vil tage ham i kørestolen Jeg- bagfra, mens han laver helikopteren? Jamen, jeg tænker, jeg tager sgu bare ham bagfra, ham der sidder i rullestolen. Laver bare et hul nede i, så kan jeg bare tage ham bagfra. Jamen, jeg tager præcis det samme. Nå, altså, I har ikke tænkt jer at drikke, eller hvad? Det er jo nemme spørgsmål. Ja, det tænker jeg også. Det er jo ikke svært. Okay. Hvis I skulle... lad os sige, det her det er spørgsmål til jer begge to, sådan autisme. Så først så spørger vi Kim, ikke? Så hvis Tim og mig var på en klippe og var ved at falde, hvem vil du redde? Eller vil du tage shot? Så hvem vil jeg redde, hvis I begge to var ved at dø? Altså, jeg siger bare, der var en, der kom med god forret, eller halvgod forret, og der er en, der kom med rosiner. Og hvis jeg skal... Jeg tænker på dit helbred. Nu skal du stoppe. Jeg siger bare, hvis I to hænger ned ad en klippe, og jeg hænger ud over, har begge fat i jeres hænder, man kun kan hive en af jer op. Så kan du godt... Lidt bevægelse, det Okay. Sådan der, ikke også? Så kan I godt se, hvis jeg prøver at hive Lukas op, ikke? Så falder jeg selv ned, fordi du er så overvægtig. Ikke også? Så falder jeg bare ned. Vi har faktisk ikke taget mente i, at jeg er så stærk, at jeg kan hive begge to op. Jamen det er lige meget, for du må kun vælge en. Jeg tror faktisk, jeg vælger Tim. Er hovedgrund forret. Jeg tror, jeg vælger Kim for hovedret. Det er kraftigt. Hovedret. Var spørgsmålene svære? Ikke rigtigt. Jeg har selvfølgelig reddet Tim. Det er fandme sygt, det der. Det er faktisk... Nej, jeg skal nok drikke for den ud. Ja, det gør jeg også. Nej, jeg bliver nødt til at svare, fordi jeg får præmien nu. Altså, I kan tænke på, at hvis du også drikker, så får I jo begge 2 gaver, og så kan I splitte den. Men du skal så også tænke på, at det kan være gaven af rosiner. Så kan det godt være. Så må du godt få en i. Jeg vil sige, jeg kan ikke vælge, hvem jeg vil redde en Kim og Lukas. Jeg skulle have valgt på nogle flere spørgsmål, men det der, det var underholdning. Det var underholdning. I havde det jo godt og sjovt. Vi grinede. Det var rigtigt. Det er rigtigt. Jeg håber, noget kommer snart. 10 point. Okay, vi er blevet hypet op hele ugen. At det her det skulle blive en fantastisk underholdning, og han havde styr på hele pisset, ikke? Det var nok den lammeste, jeg nogensinde har set og hørt. Hold kæft, hvor var det dårligt. Der var ikke budget til det, jeg gerne ville købe, så det her, det er jeres gave i stedet for. Nå, Det er en god gave. det er faktisk noget, vi kan bruge. Det er faktisk. Hvorfor serverede du ikke bare det til forretten? Ja, det tænker jeg også. Er du mongol? Vi kan jo faktisk klippe den sådan halvt over. Forretten bliver nogle af de her tips i stedet for, fordi vi kan stadig godt give forret, fordi vi har jo ikke givet hovedretten endnu. Så vi skifter lige forretten. Skal vi ud og ryge igen? Ja, jeg skal lige have 5. Skal vi have 5? Nå, hvad fuck? Jeg kommer faktisk med forretten her. Hvor mange forretter har du lige? Det er forretten. Fedt. Så det er ikke en del af hovedretten? Dem der, jeg vil lige sige jer en historie om, hvordan jeg fandt dem der. Jeg var ude på marken. Det var koldt. Minusgrader. Jeg var ude med min plov, eller hvad fanden det er, man bruger, ude på marken. Og så gravede jeg kartoflerne op, og så lavede jeg dem der for bunden af. Jeg lavede dem for bunden af. Jeg friede dem, jeg skårede dem. Og det er derfor, at desværre, så er der ikke nogen, der er desværre ikke nogen kartofler tilbage. Fordi jeg brugte dem alle sammen på at lave dem. Nu kommer jeg jo med forret nummer 2. Det var rent faktisk forret nummer 3. Det var rent faktisk en god forret. Chips. Ja. Kartofler på marken. Sindssygt gode.
sindssygt godt lavet. Hvis de er lavet fra bunden af, så er det jo selvfølgelig pluspoint. Det er de jo selvfølgelig ikke. Du gør det faktisk meget godt, Lukas. Det gør du. Det er godt. Jeg prøver. Jeg finder alt i skabene. Skal vi gå og ryge? Ja. Egentlig så ved jeg faktisk ikke noget som helst om, hvor lang tid de får nu. Så det er jo faktisk lige meget, fordi jeg har briller. Lille ord til kokken. Ja. Hvorfor har du proppet rosiner i vores chips? Eller kartofler? Det var fordi, de skulle se lidt butchy og fancy ud. Butchy og fancy ud? Ja. Nå, bonjour, mademoiselle. Ja, vi kan gå tilbage og... Skal du ud og ryge? Ja. Nå, vi skal ud og lave vores egen underholdning imens. Ja, men altså lige nu, der synes jeg sgu, at han får 0 ud af 0. Altså, jeg kan ikke engang give ham et point. Det er simpelthen det mest ringe, jeg nogensinde har oplevet. Kom her, Peter. Er der nogen af jer, der har en lighter? Jeg er faktisk. Kom med her. Kom med her. Du må godt låne en lighter. Tak, skal du have, host? Det Du skal bare lige huske, at du har fået lov til at låne en lighter. Det kan nok. Går du hjem, Lukas? Du skal bare huske, at han skal have lidt længere tid, jo. Men hvad stod? Har du? Jamen, jeg blev også stresset, fordi Kim, han havde sagt, at han havde tændt ovnen, og så stod den bare på 30 grader, og jeg skulle lave en skid. Jeg glæder mig til at smage din hjemmerørte sovs. Det er godt. Prøv at se det her. Den er også lige sådan. Du skal ikke fuck hans drink. Så får jeg minuspoint. Så hælder du en rosin i. Det her, jeg vil bare lige have at vide, at det der, det var ikke mig, der gjorde det der. Jeg blev tvunget. Jeg bliver skamet af min fucking af min kamera. Vi sidder og roser dig, Lukas. Jeg siger, at vi elsker dig. 4 år. Så. Men jeg skulle have fundet på nogle flere spørgsmål. Må jeg spørge, var det selve planen, du sagde, der var så genialt, hvis du glædes til det ene og det andet? Var det det, du havde tænkt, eller har du fundet på en eller anden lille ting til sidst, og så brugt det i stedet for? Hvad mener du? Det der, det var en... det var... Prøv, du skal tænke på content. Okay. Prøv at tænke på, hvor meget godt content der er. Jamen, du har hypet os op hele ugen. Det vil sige, du har den bedste underholdning. Det var også min underholdning. Kim, jeg vil ikke til at drikke en drink. Nu er det okay. Har du proppet en rosin i min drink? Du gør det godt. Har du proppet en rosin i min drink? Det er fucking Peter, mand. Der er en, der har proppet en rosin i min drink. Det vil så sige, at jeg kan desværre ikke drikke hele min drink nu. Jeg bliver nødt til at skifte det hele ud. Det er jo selvfølgelig noller, hva'? Der er også nogen, der har prøvet rosiner på din stol. Hvad er det her? De har bare saboteret dig. Det er en hensyn. Det tror jeg også. Små lort. Næste gang de ryger, så er det ren rosin. Han puttede fucking nødder i min. Kan du putte gift i en af dem her? Nej, men det er varmt gløb, og så sådan, jeg tror det er... Der er mange nødder i den her. Nødder og rosiner. Du har puttet mange nødder i min. Der var mange nødder i. Jeg ved ikke lige, hvad han prøver at insaturate her. Det var noget mærkeligt noget, det der. Mix signals fra ham. Hvad er grunden? Jeg vil bare gerne have, at du ligesom bare snart begynder at springe ud, Lukas. Ja, hvis det er den på gulvet, så er det meget. Det er fucked up. Peter, den slasker. Mig og Kim, vi tænker, at vi kan godt lige nå gå ud og lige ryge smøg inden hovedretten kommer, ikke også? Så fik vi jo dem her, som vinderen af hans rigtig, rigtig gode udfordring, eller hvad fanden det var. Hvor fanden er de alle sammen henne? De fede dyr er kraftigt spise dem alle sammen. Der er 4 fucking tilbage. Ja, det er faktisk. Boys, hvad er det her? Hvem har spist alle tommene? Jeg fik 2 af Kim. Og det er det. Peter? Jeg fik kun én. Peter? Det er vildt nok, det har jeg bare slået afsted. Men det er lort. Det er Kim! Hvad mener du? Han sidder og gør sådan der. Fuck dig. Nå, der er der sidste. Det er kraftigt. Jeg har lige fundet ud af, at det er Kim, der spiser alle sammen. Jeg troede lige, det var kameramanden Lukas. Så det er jeg ked af. Jeg skal nok lade med at dømme folk sådan. Så det er fucked up. Så får man bare til at skælde Lukas ud. Var det mægtigt, jeg lige var hurtigt? Men hvor fanden har du hættet dem alle sammen? Du har bare sådan der 5. Ja, 2 til ham, 1 til ham, ud af resten. Jeg tænker, det er typisk Peter, det der Lukas. Hvis vi går væk, så kommer jeg og spiser det hele. Lukas står bare sådan et stort spørgsmålstegn. Så kigger han over på mig, og jeg sidder også der. Ved at dø. Jeg lagde slet ikke mærke til noget. Jeg var bare sikker på, at det var Lukas, den fede ko. Men, hvad er det, I griner af? I sidder bare og disser mig, eller hvad? Nej, det er bare, fordi jeg kommer og skælder dig og Kim Peter ud, og har spist dem alle sammen, og så sidder Kim bare Ja, fuck dig. I er fede gode. Altså, I har faktisk ødelagt lidt min drink. Det er sgu da dig, der vil have den på den måde. Nej, der er rosin i.
Ja, det ved jeg ikke noget om. Hvorfor er min drink lige pludselig blevet økologisk? Har jeg bestilt økologi? Jeg har meget dårlige vaner med økologisk Royal. Som I kan se, der er næsten lige meget Nej, værd. hvad fanden, mand? Det er jo økologisk, mand. Det var en tår. Jeg kan ikke tåle økologisk. Heller ikke mig. Jeg skal bruge mine giftstoffer. Okay, jeg tror ikke, der er noget økologisk med den her. Kan du gætte ingredienserne? Det er sådan en frugt eller noget. Ved du ikke, hvad det er? Det er en rosin. Det er rigtigt. Ja, lige præcis. Det er jo ingrediensen. Den eneste ingrediens. Rosin. Anden er jo snart færdig. Ja. Tror jeg i hvert fald. Jeg har jo puttet masser af sovs, fordi alle i Danmark kan lide sovs. Og brun sovs. Det er det bedste. Andesauce. Med andefedt og pickles. Og pickles. Det er kraftigt, men det er mystisk. Pickles? Ja, pickles. Faktisk en lidt mærkelig teori. Hvorfor? Den har jeg fundet ude in the wilderness. Hvorfor står der, at det er lavet med andefedt og pickles? Jamen det er jo fordi, at de har jo ligesom kogt anden. Hvad sagde du? Pickles? Ja. Andesauce, andefedt og piskefløde. Det giver mere mening. Lukas. Nej, for det. Prøv at tænke på at leve en dag som Lukas. Det er fordi, jeg er så fucking klog op i hovedet. 200 IQ. Jeg kommer og spiller dum, så de har det rigtig godt og hygger sig med alkohol og humor. Konge. Very cool. Ej, bror, hvad nok til mor? Chips, sodavand. Tidskone. Jeg tror faktisk, det går okay. Jeg tror faktisk... Altså, jeg havde jo sådan en syg idé om, at det her det ville være perfekt, og jeg ville bare skide på dem. Men Kim, han havde saboteret mig og havde sat den der skide ovn på 30 grader i stedet for 200. Så anden, den har selvfølgelig taget længere tid, end den skulle. Det er jo ikke min skyld. Jeg bor her jo ikke. Jeg gik hen til min mor, og så begyndte jeg at kilde min lillebrors fødder. Og min mor blev ved med at sige, nej skat, vil du ikke vente indtil han er født? Det var meget, Ja. det var meget fuck. Ja, det var okay, hvad vil du helst? Være sammen med din søster i 10 minutter, eller få den i numsen? Det skal vi lige hurtigt sige, at gøre ordentligt der. Ja. Få din numsen kunne være privat. Ingen vil nogensinde få noget at vide. Jeg skal bare leve med at få din numsen. Det er rigtigt. Det andet, det med min søster vide, og det vil være meget adgang til julefrokost. Til julefrokosten. Men så har jeg stadig fået din numsen. Det er rigtigt. Og det har der jo endda fået noget tidsko. Det var faktisk svært. Og det at være gay. Eller ved at være fucked. Og for sagen, jeg har ikke sin skide, mand. Jeg tror sådan lidt, det er mere positivt at få din numsen måske. Tror du det? Hvad hvis du bliver forelsket i din søster? Jeg synes sgu også fucked. Det er mere fucked. Det er rigtigt nok. Og hvis jeg har fået din numsen, så får jeg mindst en eller anden form for nydelse. Det er rigtigt. Ja, det ingen behøver at vide det. Du har ikke noget nydelse ved at være sammen med din søster, du er? Det håber jeg ikke. Fuck, det er varmt, det her lort. Den er jo helt færdig. Den er rå. Vi gør lige sådan her, og så smider vi den i ovnen i en ekstra 10 minutter, og så er den færdig. Vi får ikke mad. Vi får ikke mad. Vi skal sultes, Altså, alt må godt være lyserød. Den er sgu da også lyserød. Eller sådan noget. Lukas har jo hypet sig op, at han vil lave det bedste mad nogensinde, at vi overhovedet ikke bliver skuffet på nogen som helst måde, ikke også? Anden, den er rå. Vi får ikke noget mad. Sidste gang, da Kim lavede mad, der bestilte vi en pizza efter, vi havde ligesom lavet optagelsen, fordi maden den var så lort. Nu er klokken 23. Og det vil så sige, at vi kan ikke bestille nogen pizza. Vi bor på landet, så vi kan ikke bestille noget hertil. Så vi får ikke noget mad i dag. Vi sulter. Fuck ham. Nu ved jeg ikke, om det her det kommer med, men jeg har været i gang med en banger CS-video, som snart kommer ud. Jeg har været 2 måneder om den. Det er lidt uheldigt, men den bliver konge. Jeg har nået en helt 5 minutter af videoen. Den bliver syg, den her, drenge. Den kommer måske først til næste år. Og det er den bedste CS-video. Det vil jeg lige sige. Maden er klar om præcis 1 minut og 15 sekunder. Nå, det er jeg sgu glad for at høre, Lukas. Har du husket at tænde på sovsen? Ja. Den, Jeg er ikke den sidder, der kommer sådan nogle røgskyer op af den. ja, men den skal lige hurtigt op og koge en gang. Nej. Jo. Prøv at se, han er så difficult. Han er ligesom en kæmpe. Den lige op og koge. Han ved ikke, hvad han snakker om. Jeg vil bare lige sige, at maden er klar om 1 minut og 54 sekunder. Det er jo.
Om du har lige smidt en minut på, eller hvad? Ja, 2. Men den er faktisk begyndt at koge, den der brune sovs. Den skal bare lige op ad boblen engang. Det har han også gjort. Altså, vi har jo sådan langsomt følt med lidt i Lukas' and. Jeg vil sige, jeg har både set bedre and og værre and. Værre and af mig selv dog, men det er jo en helt anden sag. Okay, jeg tror faktisk, vi vender den på... det gør vi så ikke. Okay. Ja, det her gør alle de der Michelin-mennesker. Dem, der laver kongemad. Okay, Lukas. Julestemning. Den ene, jeg kommer til at ramme den lidt forkert. Men hvem vil have den her? Det er dig, der skal give os. Den får du, Kim. Den blev lidt fucked, fordi jeg ville have vendt den om. Og så vendte den så ikke om, og så ramte den lidt på sovsen. Men det er bare ekstra smag. Så Lukas han kommer så med maden. Og det så egentlig sådan okay ud. Der mangler sådan lidt kartofler, men det er jo sådan lidt, det går jo. Jeg er ikke så meget til rødkål, så det er jo kun et plus. Men sovsen er monstertyk, og den er ikke hjemmelavet. Så om den kan spises, det må vi jo finde ud af lige om lidt. Og som I kan se, så er sovsen jo dejligt varm. Den sidder fandme og... Hvorfor har han fået mere sovs, end jeg har? Det er fordi du er mindre. Det er fordi du er mindre. Så er der faktisk lidt flere tips her, så hvis I nu løber tør, ja. Og så håber vi selvfølgelig, det er godt. Hvordan er sovsen? Er det spiseligt? Ja. Den er meget tyk. Han vidste ikke, at man kunne proppe mælk i. Det havde vi ikke råd til. Og jeg vidste det heller ikke. Nå, så kom han så med hovedretten der, og det var jo så and med chips, som så skulle have været kartofler, men han havde ikke nok penge, fordi han ikke skulle nok gren på hans varer. Hvad synes I? Kødet er spiseligt. Det er det faktisk. Lad os lige sige det. Jeg har ikke prøvet Og er sovsen kold? Nej. Nej? Jeg tror ikke, den har været på koge. Den boglede lige, eller hvad man Men siger. jeg kan se, at du har proppet salt på det efterfølgende. Nej, jeg puttede salt på til at starte med. Der er selvfølgelig sket en fejl, at man stadig kan se salten, men det er spiseligt. De laver ikke andet end at skide på alt, hvad jeg har lavet. Så altså, nu ved jeg jo, det er en købesovs. What? Den er decideret lort. Og det er en købe and. Hvorfor du ikke være selv ude og skyde den? Jeg sagde også, at jeg havde skudt den, og det havde jeg også. Altså, I hører ikke, ja? Altså, anden er fin. Det kan spises. Nu har jeg heller ikke høje standarder, når jeg ikke spiser for smag, men for vitaminer og proteiner. Han snakker så meget lort, fordi han ikke selv kan lave noget. Men jeg vil faktisk sige, at den er spiselig. Det er bare ærgerligt, der er sovsen der. Det har virkelig ødelagt alting. Fordi sovsen er lort. Decideret skrald. Sovsen er fucking god. Sovsen er fucking skrald. Vil du have en smagsprøve? Jeg har lige smagt. Ja. Det smager meget godt. Jeg vil sige... Nej, ja. Flyvemaskine. Så siger de altså, ja, Kim, han kan ikke kritisere mig, han kan ikke engang lave mad. Anden smager faktisk fint nok. Ja, anden er fint. Jeg gider ikke bruge så mere tid på at spise det lort. Anden, det var faktisk okay. Han havde ikke lige fået brunet af på panden først, så skinnet faktisk var blevet sprødt, så det var fuldstændig slatten og uspiseligt. Prøv at se det her, dreng. Hjemmelavet æbleskiver. Så har du bare taget min idé i din fede ko. Hjemmelavet æbleskiver. Anden er fint. Ja. Sovsen er lort. Ja. Fuck, den er sovs er lort. Jeg har ikke smagt noget lignende. Hold nu kæft, mand. Nu smider jeg sgu nogle æbleskiver herind, og så håber vi på det bedste. Den kommer op og koge nu. Det er det, jeg skal gøre med din sovs. Vi laver masser af æbleskiver. De skal slet ikke være bange. Det er ikke ligesom de andre, hvor vi kun får én kartoffel fra Tim, og så sidder han og disser mig hele dagen, fordi han ikke har fået nogen kartofler. Men vi kun fik én kartoffel af ham. Det er en fed ko, mand. Dybt skuffet. Virkelig. Jeg tager en snak med Lukas' mor, og så finder ud af, hvad der er gået galt i opdragelsen der. Det er ikke simpelthen rigtigt. Fuck dig, mand. Du laver kold mad, rå lortemad, og så sidder du og lort til mig, mand. Prøv at tænke på at leve et liv som Lukas, ikke? Jeg tror, jeg har begået selvmord. Ja, derfor jeg gav ham rebet. Jeg gav ham rebet. Lukas! Ja, Har du rebet? ja, Okay. men ikke med, desværre. Så er der kraftet dessert. Du har lige Hvordan er min proppet, tallerken egentlig ikke blevet taget med ud? du har lige proppet den i ovnen. Er det allerede færdigt? Ovnen var varm. Det gik fandme hurtigt. Det gjorde det. Det er sgu Det godt. skulle speed, det der. Det kan vi lide. Det er McDonald's. Ja, jeg forventer da i hvert fald, at de er færdige. Det går det ud, stærkt ud fra. Fordi jeg ved, at Tim han ikke kan lide sådan noget ulækkert noget, så har han ikke fået det på sin tallerken. Og fordi Tak skal han du ikke have. snakkede sådan noget fucking lort til mig, så har han fået en til mere. Det vil jeg godt lide. Det er service. Er de ikke færdige? Er de fine? Skulle have haft en lille smule mere. Så kommer han kraftedeme med kolde æbleskiver til os, som om vi ikke har fundet os i nok fucking lort. Han kan ikke finde ud af at lave mad. Det har kun været anden. Prøv at mærke det her.
Nej, her, hvor min tommelfinger er. Ubehøvlet, jeg siger. Så manden kom ind med nogle æbleskiver. Og vi kunne allerede se med det samme, at det var gået rimelig hurtigt. Altså vi tænkte McDonald's, det var vildt nok. Og så fik vi dem så. Og så fik... Kæft, nogle ubehøvlede mongoler. Fuck dem. Prøv at se, hvor konge det her der. Jeg har faktisk lavet, der er 5 der, og så er der 4 der, fordi der var ikke plads. Vi klipper det lige ud af din kolde. Nu starter lige for, hvor det godt lykkes. Lukas æbleskiver, det Nej. Filmer min røv her. Jeg stod bare der. Nå. Hvad synes I? Meget bedre. Meget bedre. Meget bedre, hvad mener du? Men jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, at min æbleskive det var bedre. Jeg kan altså ikke huske dine æbleskiver. Det er ikke meget så lort, der er de. Nej, det er godt, vi er enige. Hvad er... Det her er det bedste, du har siddet indtil videre. Ja. Kød var også rimelig godt. Det var fint. Har du smagt på det? Ja. Det er rigtigt. Okay, skal vi gå igennem alle tingene, Ja. og så give det ratings? Så Vi drinks først. Velkomstdrinks først. Du kunne lige have, da vi kom ind, lige langt, og så lige serveret dem bedre. Jeg vil sige, de var ikke dårlige, men det var sådan lidt en halv byturs ting. Altså, det var sådan 40-60. Jeg ved ikke helt, om han prøvede at gøre stive, fordi der var alt andet var lort. Men de var i hvert fald lidt stærke. Det er fair. Min anden drink var meget stærk. Han blev også bare ved med at hælde op til dig. Det er vildt nok. Altså, jeg prøvede bare, stop Lukas, jeg vil ikke mere, jeg kan ikke lide alkohol. Og så bliver han bare ved med at hælde op. Lukas, jeg er troende, jeg er kristen, jeg kan ikke drikke. Du bliver ved med at hælde op. Så jeg vil give din velkomstdrinks. Nej, jeg vil faktisk give den en 8. Det er godt. Det kan vi lide at høre. Så er der jo så i dekorationen. Ja, du skal også lige Jeg har rated for dig. Okay, Jeg gav den en 10'er. Nå ja, så dekoration. Ja, dekoration. Og det vil jeg så sige, at Lukas har ikke sat en finger på nogen som helst sted. Han har ikke engang gjort noget. Hvis han nu bare har lige rettet på juletræet, så man ved, at de stod lidt skævt, så man faktisk vidste, det var ham. Så derfor giver jeg den solidt 1'er. Jeg giver den en 8 igen. Men bare fordi det er rigtig godt, men du har ikke gjort noget af det selv. Kommer vi selvfølgelig til forret. Ja, altså jeg vil lige sige, I fik sådan 3 forretter. Ja. Så jeg skal lige base den på den bedste, ikke? Ja, jeg vil se dem på alle 3 til en kombination, og det er et 0. Det må jeg gerne lade være med. Og her er desværre også bliver nødt til at give det et 0. Og så kommer vi så til underholdningen. Underholdningen, den har han hypet fuldstændig op og sagt, at det var den bedste nogensinde, og den vil carry hele den her video her. Det vil det gå. Der var 3 spørgsmål. Jeg ville håbe på, at det måske varede 10 minutter til kvarter. Forestillingen, den varede 1 minut. Det gik lidt for stærkt. Men der var et af spørgsmålene, der faktisk synes var okay. Så derfor vil jeg give det en solid 4. Jeg vil sige, det var et godt koncept. Lort executed. Og af den grund bliver jeg nødt til at give det en 3'er. Hovedret! Lukas, den smadrede du fuldkommen. Altså, hold kæft, hvor var det elendigt. Du kunne spise det. Nej. Vi kunne ikke spise Jeg kunne ikke spise sovsen. Altså, jeg har ikke lavet sovsen. Jeg vil faktisk sige, Lukas, jeg vil basere din hovedret ud for ren and. Og ud af ren and vil jeg give det en 6'er. Ja, det er fair. Men hvis vi nu prøver at line det op med Kims mad, ikke også? Jeg giver den her en 5'er. Så kommer vi selvfølgelig til desserten, Lukas. Og desserten, det første kommer ud med sådan en halvfærdig æbleskiver. Det er godt at det der. Vi kan godt mærke, at de ikke var færdige, da det var, vi sådan så, hvor hurtigt det gik. Hvad skal vi? Det var også Eftersmag. 5. Jeg giver den 5'er. Okay, Det var varmt, nej, nu skal vi også lige tage den på den her. Is med pebernødder, der var det kreativitet i. Du har taget en pose, varmet æbleskiver, fucket æbleskiverne op, og prøvet på at servere syltetøj og flormelis. Hvor meget kræver det at varme æbleskiver? Hvis du læser på pakken, ingenting. Hvor meget kræver det at hælde flormelis op? En IQ på 2. Så hvor meget kræver det at tage en ske, og så hælde syltetøj op? En IQ på 5. Jeg vil sige... Det problemet er bare, at du fucker dem op. Hvis du ikke har fucket dem op, så er det rent faktisk givet højere. Ja, men fordi du fucker dem op til at starte med. Det var kun fordi, jeg ville se, om I kunne lide den kold eller varm. Hvem fanden kan de kolde æbleskiver? Det ved jeg ikke. Jeg giver den en 4. Hvad så, Tim? Jeg har for helvede fortalt det. Hvad sagde du? Jeg sagde en 5'er. Det er ligegyldigt. Ja, så jeg tror, vi har fundet en vinder af de her 3. Husk at følge os på Instagram. Det er selvfølgelig meget vigtigt. Husk at følge til min YouTube. Tak fordi I så med, boys. Peace! Lukas han er top G. Jeg kunne få RP til at lægge sig fuck me. Hvis det var skak, ville du ikke have nogen pakker ryg med.